Jeg går på HF, fordi jeg gerne vil læse videre på universitetet. Fordi jeg gerne vil gøre en forskel i politik. Fordi jeg gerne vil være iværksætter. Fordi jeg gerne vil være sygeplejerske. Fordi jeg gerne vil være politimand. Fordi jeg gerne vil være pædagog. Det er fordi jeg bare gerne vil have hun på 2 år i stedet for 3. Der er mange gode grunde til at tage en HF. Hvad er din? Klik her og læs mere.